Nu har I været igennem alle de her 6 øvelser i fase 1. Og det er jo selvfølgelig første skridt. Og fase 1 er jo indlæringen. Og der har jeg nu trænet en uges tid med Simba her. Og for jer må I gerne træne lidt mere end en uge. Der ligger jo rigtig, rigtig mange ting på ryggraden for mig, så jeg kan gøre det uden de store fejl. Jeg laver fejl, men ikke de store. Det kan I komme til inden I får rutinen, så I må gerne træne det lidt mere end en uge, ikke? Det her i fase 1. Men når nu vi skal i gang med fase 2, som vi skal nu her. Nu har jeg ikke taget Simba ud, ham henter jeg lige om lidt. Så går vi i gang med at lave den første øvelse i fase 2. Men det, der sker i fase 2 i forhold til fase 1, det er, vi skal til at belønne på en anden måde. Det betyder, at vi belønner stadig med godbidder, men vi belønner med en surprise godbid. Det viser jeg jer, at det er sådan en godbid. Sjovt nok. En surprise godbid er jo en, man ikke forventer at få. Så man får for noget, hvor man tænker, nå, kunne jeg få for det? Ja, det kunne det godt. Og det er bare for at scanne, for eksempel. Nu skal han sidde ved siden af os i øvelse 1, og det skal han i alle de her forskellige 6 øvelser. Men sidde ved siden af dig, og egentlig bare slappe af, og ikke kigge op på dig og få en godbid. Det er ikke det, han skal. Han skal sidde og slappe af. Og det er der, hvor vi får den her hund med ro på og i balance. Fordi hvis du bliver ved at træne i øvelse 1, så vil din hund hele tiden være sådan her. Og det er også godt. Og skal jeg bare kigge på dig? Ja, det skal du. Men vi vil gerne videre til at have, at vi punkterer lidt og siger, slap lige af, skal jeg bare nyde livet, ikke? Det behøver ikke at foregå med sådan her. Og du skal kigge på mig hele tiden. Så derfor, fase 2 er, vi belønner og anerkender, når hunden sidder og scanner og bare kigger ud på verden og bare er der. Og så anerkender vi også ved at give en kæl hen over øret, altså sådan venstre øre, fordi hunden står på venstre side af os, ikke? Så giver vi den bare lige sådan en anerkendende. Og det skal heller ikke være sådan, så hunden går sådan her med hovedet. Hvis den gør det, så flytter vi lige hånden, men det viser jeg. Så vi anerkender, vi scanner, og vi bruger stimuli. Det vil sige, jeg begynder også at have stimuli lige nu. Kan jeg høre, der kører en traktor ude på marken. Alene det kan være en stimuli, fordi jeg henter ham herinde i haven, hvor vi selvfølgelig plejer at gøre tingene. Sådan så, at det er nemmere for ham at komme i gang med tingene. Ikke? Men så begynder han måske at bevæge mig, eller jeg begynder ikke at kaste med nogen ting. Fordi det der med at kaste ting, det er en øvelse i sig for sig. For eksempel en pind eller en bold. Det kommer vi til bagefter, det skal I nok få lov at se. Men så jeg begynder altså ikke at kaste med ting, men jeg begynder måske at stampe jorden. Så kigger han måske lige ned, kigger op på mig og kigger ud på verden igen. Og så får han for det. Fordi det er jo naturligt, at han kigger, når jeg laver stimuli. Hvis han kigger efter traktoren, der kører derude, det er naturligt, at han... Og hvad er det? Det gør alle individer jo. Heste, hunden, du og jeg. Og det vil jeg gerne anerkende, for det er jo en adfærd, jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have, at hunden ser verden. Så den ikke evigt altid bare går sådan her. Og er under kommando. Jeg har egentlig ikke lyst til, at vores hunde skal være under kommando. Jeg har lyst til, at der vores hunde skal anerkendes for den personality, de har, ikke? Eller personlighed, de har. Ligesom vi gør med vores børn, som har forskellige... Os, der har forskellige børn, skulle jeg sige, os, der har flere børn, ved godt, at de er ikke ens. Men de har hver deres personlighed, ikke? Og den skal vi anerkende. Og så er nogen, man skal arbejde lidt over med end andre, mentalt. Også dine børn. Sådan er det også. Sådan er det også med hunden. Det er ikke anderledes. Så det er altså lige introen nu her til, hvad er forskellen på fase 1 og fase 2? Fase 1 er indlæringen, og hunden kigger rigtig meget på os. Fase 2, altså den skal lære at kigge på os, ikke? Fase 2, hunden skal lære at scanne og se verden, sådan, hvad foregår der? Og det får den endda en belønning for, altså enten en godbid, eller et anerkendende af hen over øret, eller under hagen, eller et eller andet, hvor vi bare anerkender hunden. For det er mere til at få den her ned i det her. Så nu skal vi til at arbejde i fase 2. Det bliver rigtig spændende, og det er rigtig sjovt. Men hvis I lige bliver her, så tager jeg ud, eller over, og så henter jeg lige Simba, og så kan vi gå i gang med de 6 øvelser.